Как он тут зашла? Ну, будучи в гранях, ну. Короче, мало чакарно. Spiste det lige der? Så slå på mig, hvad vil du, Kom, Du, skader ikke noget. Ja, du skader heller ikke noget. Simon, det gør ikke, altså. Hvad? Altså. Det gør jeg. Ah, ja, Onichan, du er de tre. Er du stadig ikke død? Næ. Hvorfor er jeg så dårlig, mand? Kraftedeme, mand. Jeg kunne kraftedeme noget skide tre gange, mand. Jeg tror, jeg gør det igen. Har du råd til det? Jeg har råd til det. Slut dig selv siden, mand, så har jeg sagt. Hvorfor er du sådan der? Det er så sært. Så køber jeg. Okay. Vil du ikke? Ja, vil du ikke gøre det? Vil du gerne? Du får en. Ja. Du vil også gerne. Se. Det smager godt. Så. Pot. Jeg vil gerne have de der flasker. Og jeg fik den ene. Giv mig den! Jeg kommer ikke spørge. Også i godt. Også i godt potter på mig. Okay, hvor mange gaps har du taget med? De skader! Okay, kæft, de lort, mand. Kæft, de er to. Nej, hvor er I søde. Ej, det er sødt. Det er sødt i prøven. Det er sødt. Ja, det er rigtig sødt. Det er I sjøde. Ja, det er I. Det er ikke rigtig sødt. Ja. Jeg gav den lige den ene spil. Ja, det er også fordi, du er så handicappet. Fucking slik dig selv. Jeg har pænt se. Er det 2 liter faktisk Conti eller hvad? Hey, gå nu væk. Jeg tager skade igen. Jeg er død. Ej lort. Jeg kan kun lige spise 3 nuts. Hold kæft, de dårlige. Var det ikke kun 2? Hvad? Var det ikke 2? Og så 2 før din spade. Jeg sælger nogle ting, og så tror jeg lige, at køber et til. A pink. Men jeres flaskeautomat er kraftedeme langsommere end sammen langsom. Men hvad er ritual altid? Det gør jeg ikke. Jeg synes bare, at der er nogle ting i livet, der er, altså, der er lidt retarderet. And, vil du gøre mig en tjeneste? Det gør jeg på hvad? Pay mig 1139. Hvorfor? Så kan jeg få en nudge til det. Jeg tænker bare, at jeg skal bare tage en legit ind i en. Nej, kom nu. Jeg er så dårlig, PP. Kom nu. Det ved jeg godt, altså. Kom nu. Du ved jo godt, at jeg mister alligevel bare mine penge, og jeg rager det alligevel bare. Altså, jeg spiser det jo bare og hygger mig. Du kunne lige så godt bare give mig dem, altså. Kom nu. Nej, Pink. Du må tage gas med, når du jumper så. Nej. Kan du ikke lige pay mig 1139? Nej, ikke lige nu. Jo, nu. Det skal være nu. Ej, det er svært, Pink. Det skal være nu. 1000 er hvor meget? 139. Hvis du pærer mig 1000. Åh, du skal! Jeg mangler 1 krone. Tak. Sådan der, nu har jeg et notch til. Så nu kan det blive en fair fight. Hvor er du henne? Okay, jeg er her. Jeg tager, vi tager random TV, okay? Og så mødes vi. Nej, jeg skal lige have pot med os. Har jeg ikke? 12 boosters og en 44 gaps. Er det i orden? Ja, okay. Så du tager random TP3 tilbage nu. Lige for at spawn! Jeg spawner med den der random key nede i ravinen. Ja, du kan selv være nede i ravinen. Hvorfor kan man ikke bruge booster? Har du notchet? Nej. Ikke nu. Kæft, du skal op. Nu har jeg notchet. Ej, hvor er du ulemt? Her, tag mine boosters, jeg vil ikke have dem. Der er nogen hænder. Der er nogen lige her. Gå nu væk. Kom, hallo, vi flækker ham. Det var nemt. Hold kæft, de lort alle sammen. Hold kæft, de værm. Han hacker. Hallo, det hack. Det var hack. Det var hack. Jeg så det ikke.
Ej, åbne øjnene og blind, eller hvad? Har du ikke nogen fucking øjne i ansigtet? Jeg døde, fordi du så mig. Sidder de i fucking numsen? Jeg døde, hvis du ikke så det. Jeg døde. Au, der er nu usynlig en, der slår mig. Han er du, han er B'er op, og den fucking, han er wake up. Vender du om?